Jeg har 19.990 kroner. Det kan man godt nok få meget tøj for, hva'? Er noget særligt mærke, du godt kan lide? Og jeg finder den lille æske frem, som hun gemmer under sit tøj. Det var så her, du skulle have stoppet mig, Gud. Men det gjorde du ikke. Er du sikker på det med mig? Han er jo kun 16. Han skal hedde Adam. Så ved du også det. Ha' en god dag. Du er garanteret til rød. Det er faktisk også min yndlingsfarve. Du skal være far. Far? Det er mormor. Hvis hun har opdaget det med pengene, Gud, så tilgiver jeg dig aldrig. Skrid med dig! Oh my God.